De tre bedste ting ved at være ung ingeniør i COWI, det må være... Nummer 1. Lige fra dag 1, når man starter i COWI, så bliver man mødt af ens både unge og ældre kollegaer med respekt på projekterne, og der bliver lyttet til, hvad man siger, og der bliver taget hånd om en. Nummer 2. Folk er rigtig glade for at hjælpe hinanden. Det er virkelig fedt. Uanset hvor travlt der er på projekterne, så er der altid hjælp at hente, og folk tager sig tid til at tage hånd om de unge ingeniører også. Nummer 3. Der er virkelig stor frihed for at vælge mellem store projekter og små projekter i Danmark eller i udlandet. Det synes jeg er fedt her i starten af ens karriere, man har indflydelse på, hvilken vej man gerne vil gå. Det var mine tre.